Okay. To bunker kortet nu. Det er gået stærkt, ligesom jeg sagde i min første video. Hvis I vil høre, hvad det her handler om, så tjek min første video, så I ikke undrer over, hvorfor jeg bare viser kort i ansigt på det. Så kan vi godt begynde. Dark Titan of Terror. Jeg vil gerne gå lidt sejt på den. Jeg vil godt lige være lidt sjov. Vi ikke være lidt kedelige typer. Det regner jeg nok ved. Jeg vil i alle de andre videoer. Komori Dragon. Man kan godt høre det japanske. Royal Magical Library. Hvad gør den egentlig? Altså, det ser ud til at være meget godt kort egentlig. Hvad gør den egentlig? Hvad står der der? Each time you open and activate one spell on this card makes 3 spells. Okay, det er faktisk meget godt. Det er faktisk meget godt. Jeg hader sådan nogle her kort. Næste. Dun. Og forhåbentlig dun. Dark Assassin. Assassin's Creed. Kender det spil? Det regner heller ikke meget godt. Hvor er jeg dum at spære lige nu. Via Skull Red Bird. Jeg vil godt have en ordentlig kamera, og skulle redigere alt muligt for det her. Det vil være så fedt. Men en smule mærkt om det her, jeg har. Så regner jeg vel med, når jeg får et bedre kamera og nogle seje videoer ud, så sætter jeg vel de her gamle. Måske. Ja. Måske. Judgment. Hvad fanden? The fuck? Nå. Havde en af de gamle decks, så var der også en Judgment, hvor jeg sagde, at der kun var én Judgment. Nu fandt jeg lige 2 Judgment. Judgment. Okay. 2 Judgment. 3, 2, 4, 5, 6, 12. 3 Judgment. Judgment. 4. Okasi. Begynder ikke igen. Ej, fuck, hvor er jeg dum. Det var det samme lige tidligere, det gik igen. Så var der endnu en af dem her. Magic Soul Hats. Okay, undskyld. Jeg har aldrig nogensinde kunnet forstå det her navn. Aldrig. Så den springer jeg bare over. 2 af dem i hvert fald. Jeg elsker det her kort. 3 Battle Locks. Øj, hvor er det et sejt kort, det her. Battle Locks. Alle havde sådan et kort. Sådan der kort. Så hvem havde ikke sådan et der kort? Dig? Måske dig? Nej, det tænker jeg ikke. Wall of Illusion. Fuck! Der skete ikke noget. Okay, og så er det sidste 3 kort. 3 Lord of the... Det er rigtig sejt kort, det her. Jeg elsker det her kort. Okay. Så springer hurtigt videre til den næste. See ya!